dissident. Person med en politisk eller religiøs overbevisning, der afviger fra den officielle. En systemkritiker er en person, som åbent kritiserer sit lands politiske system og ledelse. I denne video vil jeg forsøge at afdække historien bag en af de mest populære af slagsen, Lars Krag Andersen. Nej, der er det, der politiet anholder folk på video, så er det typisk tamt på folkhalsen. For hvad? Jeg får lagt ud pointen, og det må du ikke, hvis det genkendes. Det skal jo en anden adfærd. Efter at have aftjent sin værnepligt hos Livgarden, ville Lars som 21-årig sergeant blive sendt til Kosovo med den danske deltagelse i enheden KFOR. KFOR var en NATO-ledet fredsstyrke, skabt til at hjælpe Kosovo med at blive selvforsynende efter krigen. Lars ville være udsendt i Kosovo i cirka 6 måneder. I 2003 ville han forsøge sig som skibsofficer hos Mærsk. Her ville han nå at sejle en gang med containerskibet Axel, før han i 2005 stoppede på uddannelsen og søgte ind på politiskolen, hvor han blev optaget i 2006. Jeg startede i 2006, hvor jeg søgte ind i politiet. Jeg kom fra en karriere i forsvaret og sådan en semi-karriere hos Mærsk, hvor jeg havde været skibsofficerstuderende. Og jeg kedede mig egentlig super meget i de der ting. Jeg ville gerne tilbage og lave noget action og have noget fællesskab og sammenhold. Og hvis vi kunne gå med en pistol og blive udrykning, så gjorde det heller ingenting. Så det var min sådan hovedmotivation for at komme ind i politiet og for at søge derind. Der var masser af mine gamle kammerater på forsvaret. Kelsen dernede. Han er dog ikke politibetjent, men vi kender hinanden derfra. Der var masser af de der gamle drenge, der var kommet ind i politiet før mig, og det lød vanvittigt spændende og givende, og jeg ville også gerne ind. Så jeg startede med at søge i 2005, har det jo sådan cirka været. Kom ikke ind i første forsøg. Det var noget med samarbejdsøvelse, tror jeg nok, der røg et eller andet sted. Men i anden forsøg, der slap de mig igennem. Så jeg kom ind på politiskolen, startede fuldstændig grøn, og tænkte ikke rigtig over tingene. Jeg var bare ind og være betjent, og ind og hjælpe gamle damer over vejen og køre udrykninger fra røvere, lege soldater og sådan nogle ting. Og det kom jeg også til. Efter 8 måneder på politiskolen ude i Brøndby Øster, som jeg synes var vildt fedt. Jeg fik penge for at skyde maskinpistol, pistol, køre udrykningskørsel gennem København. Venstre om helleanlæg og alt det der fede, som politiet laver. Så kom jeg ud på stationspraktik ude på Station Amager. Det ligger ude i Tårnby. Og startede som min gadekarriere som politibetjent. Efter cirka 5 år i 2010 som stolt og æret politielev og betjent, ville Lars blive kendt for andre ting end hans storslåede politiarbejde. Han ville blive omtalt i pressen som licens- og hash-Lars, grundet at han ikke ville bruge sin energi som den udøvende magt for politiet til at stoppe og beslaglægge hash på civile. Morgen, Lars Krag Andersen. Du er politibetjent, der har været siden 2006 og siger nu, at du synes, det er fjollet, at man går og anholder folk for eksempel at have en klump hash i lommen. Hvorfor? Jeg synes ikke, det handler om hash eller stoffer egentlig som grundemne. Jeg synes mere, det handler om frihed. Fordi, jeg vil sige med det samme, jeg er ikke for stoffer eller for hash, men jeg er stærkt, stærkt modstander af et forbud imod euforiserende stoffer, som der er nu. Fordi at det er forbuddet, der driver al den kriminalitet, eller rigtig meget kriminalitet i Danmark. Og det har nogle skadevirkninger, som er helt exceptionelt store i forhold til, hvad stofproblemet egentlig er. Og jeg synes et eller andet sted, at man burde betragte et stofproblem som et sundhedsmæssigt problem, og ikke som et kriminelt problem. Men kan man ikke også sige, at det skulle være politikerne, der tog den slags beslutning og kom med den slags melding, og ingen mand, der er ansat til at opretholde loven? Og nu loven nu siger, man må ikke gå rundt med 5 gram hash i lommen. Skal du så ikke bare følge loven og passe dit arbejde? Jo, det er et rigtig godt argument, og jeg er selvfølgelig blevet spurgt om det før, ikke? Men jeg er først og fremmest menneske, jeg er ikke først og fremmest politibetjent, og jeg synes ikke, jeg kan handle imod sådan mine helt egne moralske grundprincipper. Så det er det, jeg sådan set har taget konsekvensen af, og jeg er også godt klar over, at der kommer nogle konsekvenser af det her. Så jeg handler som menneske og tager de konsekvenser, som der er, og konsekvensen kan godt være, at jeg har haft en blå uniform på for sidste gang. Altså, det er ikke til at sige, men sådan er det måske. Historien her startede for ikke så lang tid siden, hvor I sidder til et morgenmøde på politistationen. To kolleger har været ude at anholde en mand og har konfiskeret et kilo has. Og det er en ret stor mængde sådan i jeres verden at tage et kilo has på én gang. Og hvad skete der så til det møde?
Det var ikke et rigtigt møde, det var bare sådan, I sad i plenum udenfor, faktisk nogle bænke, ganske uformelt, og de sad og fortalte om, de havde ude i den her sag, de havde standset en mand, der var narkopåvirket, troede de, mens han kørte i sin bil. Og i den forbindelse havde de også fundet det her ene kilo hash, og historien kom meget hurtigt til at dreje sig om, at han havde haft de her tørre blade i bagagerummet. Sådan set ikke så meget, at han måske havde bragt folk i fare ved at køre påvirket rundt i en bil. Men det blev til en historie om, at det var rigtig godt arbejde, at man havde anholdt ham for at have det her ene kilo hash. Og det blev også betragtet som stor mængde i Københavns Politi. Så jeg sad bare og spurgte, er det her virkelig sådan en god sag, eller er der måske bedre ting at bruge tiden på? Og det kommer der selvfølgelig så alt det her, som vi sidder og snakker om nu ud af. For du blev også kaldt ind til din overordnede. Hvad sagde han til dig, at du ligesom havde givet udtryk for de holdninger? Jamen, det startede med, at jeg selvfølgelig sagde det i plenum der, og der var der sådan lidt furore, og folk de syntes, det var nogle rigtig underlige holdninger at have, specielt som politibetjent, og det kan jeg også godt forstå. Men så dagen efter, der blev jeg så kaldt op til min delingsfører, der spurgte, om de her rygter havde noget på sig. Og jeg kunne så bare bekræfte, hvad jeg havde sagt, og han havde så forstået det rigtigt, og jeg blev sådan set behandlet rigtig professionelt. Og jeg kan ikke klage over Københavns Politis behandling af mig overhovedet faktisk. Men han ville selvfølgelig gerne vide, hvad det her havde på sig, og hvad jeg gik og sagde og gik og havde holdninger, når jeg nu meldte de her ting ud. Så det kan jeg også godt forstå, det har jeg ikke nogen problemer med. Men Lars, nu er du heller ikke så sikkert, kan man sige, at du bliver i politiet, fordi der kan komme en disciplinær sag imod dig, der kan risikere eller ende med, at du faktisk bliver fyret. Men hvorfor vil du gerne være politibetjent, når du faktisk er imod noget af det arbejde, som I sat til at udføre? Dengang for 3-4 år siden, hvor jeg kom ind, der har jeg slet ikke tænkt over de her ting. Det er nogle holdninger, som har udviklet sig løbende, mens jeg har set, hvad forbuddet det gør på gader og stræder, og hvordan narkomaner de har det på grund af forbuddet. Sår på armene på grund af urent stof, og de skal lave knæk hos fru Jensen for at skaffe penge til stof. Men jeg er blevet politibetjent for at hjælpe folk, tror jeg, og håndhæve. Jeg håndhæver loven, det siger jo næsten sig selv ikke, det ligger implicit i jobbet, men også at beskytte folks frihedsrettigheder, det ser jeg som noget af det allerbedste. Og det, man i hvert fald ikke gør ved at bekæmpe narko, det er at beskytte folks frihedsrettigheder, fordi man visiterer folk, man ransager hjemme hos folk, og man laver nogle kæmpe indgreb i deres liv på den baggrund, at de måske sidder og ryger en joint nede på Christiania eller noget lignende, hvor de faktisk ikke skader nogen som helst. Det er jo i bund og grund offerløs kriminalitet, og det siger selv folk i narkopolitiet jo også, at hvis man ikke bekæmper problemet, ja, så er der ikke noget problem. Han mente ikke, at folk burde tvinges til at betale licens for at høre og se programmer, de ikke har interesse for. I et abstrakt forsøg på statsfinansieret humor blev Lars kort interviewet af Thomas Skov til tv-programmet Revolver om hans kamp mod licens. Pejlevognen var en vogn, der kørte rundt i danske byer for at lede efter sortseere. Og for at markere den her dag, har vi inviteret en af de mest indædte licensbekæmpere ind i studiet. Dig, Lars Krav Andersen. Velkommen til. Tak skal du have. Du er også kendt som Licens Lars. Ja. Og i respekt for dig, har vi simpelthen valgt, at det her interview ikke skal finansieres af licensen. Vi har regnet ud, at de her 3 minutter kommer til at koste ca. 20.000 kroner, så dem har vi fundet på andre måder. Men jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge, hvad er det, du har imod at betale licens? Jeg har noget imod at skulle tvinges til at betale for en tv-station. Jeg mener, at danskerne generelt er så kloge, at de godt selv ved, hvilken slags tv eller radio, de vil høre. De kan godt selv finde ud af at købe de Atamon, perfekt og sylte i. Og folk kan godt selv finde ud af at købe de ting, som de har lyst til at se eller høre, uden at blive tvunget til det. Lige om lidt bliver det spændende at høre, hvad Lars svarer til min næste spørgsmål. Men først, kan du se, hvad det er? Det ligner hundlort. Det er hundlort, og de ligger der, fordi vi skal lave en lille reklame for Crisco hundeposer. Sådan. Det er simpelthen så enkelt. Du tager hundeposen på hånden, så fjerner du den lille lort, pakker den sammen, snør den ind og kaster den over til siden. Hvad ser du som et alternativ til licens? Jeg ser som alternativ, at man lader folk selv bestemme, hvad de vil se og høre. Så der er private aktører, der vil producere det, folk vil have, og så skal folk nok også betale for det, de vil have. Det kan godt være, at folk så ikke kommer til at se gudstjeneste om søndagen. Dracula-bolger er Danmarks uhyggeligste bolge. Du have den? Ja, bare en enkelt. Tak skal du have. Hvordan bliver du ved med at bekæmpe licensen? Om jeg bliver ved med at bekæmpe licensen? Nej. Hvor længe jeg har gjort det? Nej. Hvordan vil du blive ved? Nå, lige indtil licensen bliver frivillig, tror jeg. Ja. Og det her bliver værre her? Måske, men det er bedre end licens. Crisco 100%-poser kan også bruges til bolser. Og så hælder man bare lidt Atamon ved. Og lige pludselig,
så har du syltet bolcher. Jeg tror du vil drikke det. Det er genialt. Lars, tak fordi du kom. Thomas Skov vil senere gå hen og blive programleder hos DR. Grundet hans holdninger i politiuniform, vil Lars pådrage sig opmærksomhed fra hans overordnede. Og i 2010 sagde han op hos politiet. Men jeg kommer først til samtale på min lokale arbejdsplads, altså okay. På i beredskabssektionen derinde på Artillerivej, og taler med min nærmeste leder der, og jeg bliver sat til noget skrivebordsarbejde. Og jeg bliver også kaldt ind til samtale med de helt store drenge inde på politigården. Og det er så der, jeg har min opsigelse med, fordi jeg ved jo godt, hvad klokken er slået. Altså, jeg ved godt, at jeg ikke ændrer holdning til de ting, og jeg ved godt, at politiet kan have mig ansat, hvis jeg ikke har tænkt mig at håndhæve loven. I hvert fald, hvis jeg er meget vokal om, jeg ikke har tænkt mig at håndhæve loven. Så der havde jeg taget min opsigelse med, og så der sagde jeg op der i sommeren 10, faktisk nærmest lige efter, eller meget kort tid efter, at jeg har fået mit eksamensbevis fra politiskolen. Så det blev sådan et kort forløb i politiet. Og folk spørger mig også tit, jamen hvorfor tog du overhovedet politiet, når du vidste jo, at du skulle håndhæve de her ting. Og det er også rigtigt, men det havde jeg bare ikke tænkt på til at starte med. Jeg havde ikke overhovedet gjort mig nogen politiske tanker, da jeg startede politiet til at starte. Lars stod for en forholdsvis populær Facebook-side ved navn Støt Lars Kamp mod DR-licens med over 15.000 medlemmer. Siden blev lukket grundet henvendelse fra DR. En ny side blev oprettet i 2014 og findes stadig, dog tyder det på, at Lars ikke længere deltager i den. Siden har på nuværende tidspunkt lidt over 5.000 medlemmer. Under Hash-Lars-tiden ville han i 2011 oprette et CVR-registreret firma med navnet Narkosalg for Frihed og reklamere for salg af fjolletobak på daværende justitsministers Morten Bødskovs Facebook-side. 20 cannabis-cigaretter på en hjemmeside. Ja, hvad med Morten Bødskov, tidligere justitsminister? Hvad var det, du taggede ham eller sådan et eller andet? Ja, inde på hans åbne Facebook-side, der lavede jeg sådan et kommentarfelt, hvor jeg slog min online cannabis-forretning op med de der 20 joints. Jeg kan godt bare lide at sige cannabis-cigaretter, fordi det afmystificerer det lidt. Men jeg solgte det inde på hans side, og det, nu er det ved at være lang tid siden, men det blev jeg også dømt for at gøre. Men altså, det er jo i småtingsafdelingen, det hvor mange gram cannabis, det har været alt i alt, det er måske, det ved jeg ikke, 5 gram eller 10 gram eller sådan noget, sådan helt vildt nede i småtingsafdelingen. Så de ting, jeg har gjort, har ikke været forbundet med særlig store straffe. Så jeg er da sådan sluppet for at være sidde overvist i spjældet for et eller andet vildt, fordi at det er sådan lidt i aktivistisk øje med, og jeg tror også, retten kan se, at dommer kan se, at det her, det er sådan, okay, du er jo sådan kriminel. Du er jo sådan lidt en mærkelig type, der sådan gør de her ting som sådan en slags statement. Så det tror jeg måske kommer til at tælle i forhold til strafudmålingen. I januar 2012 blev Lars idømt en bøde på 10.000 kroner for overtrædelse af paragraf 266b, også kendt som racismeparagrafen, efter en kritisk udtalelse af særlige folk med en særlig religion. Han gjorde dette som en aktivistisk handling og test af ytringsfriheden, efter et tidligere folketingsmedlem Jesper Langballe og daværende formand for Trykkefrihedsselskabet Lars Hedegaard blev dømt efter racismeparagrafen for udtalelser om samme emne. Lars blev bedt om at dukke op i byretten den 6. december 2011. Det nægtede han dog, hvorfor retsmødet foregik uden hans tilstedeværelse. I 2014 ville Lars få fat i CPR-numrene på daværende statsminister Helle Thorning-Schmidt og forsvarsminister Nicolai Wammen. Han printede deres CPR-numre på t-shirts og solgte dem via hans hjemmeside. Året efter blev han idømt en betinget fængselsdom på 30 dage. Under retssagen var han i alt tiltalt for 13 forhold. Dette var fra CPR-numrene og æreskrænkelser af sine tidligere kollegaer i politiet. Rasmus Paludan var på dette tidspunkt hans forsvarsadvokat. Jeg gik så meget op i CPR-numrene i sig selv, tror jeg. Jeg tror, det var sådan en... Nej, jeg tror ikke, det var. Det var en modstand imod den politiske klasse. Altså, der var alle de her overvågningssager, hvor de arbejder sammen med NSA og sætter ANPG-kameraer op og alle mulige ting, som staten gør imod borgerne. Okay. Jeg synes, at det kunne være sjovt og rimeligt at udsætte dem for en lille bit smule af det, de udsætter os for. Mm. Så derfor så fandt jeg ud af Helle Thornings og Nikolaj Vammens CPR-nummer. Hvordan altså, fandt du frem til det? Fordi det er jo, altså, du er jo ikke en hacker-type. Nej. Du er jo en... jeg er ikke så teknisk orienteret i virkeligheden. Jeg er sådan en generalist på en måde, men det er ikke særlig svært at finde frem til CPR-nummer. Nej. Og specielt ikke, når man har en masse venner, der er rigtig nørdet. Men der er jo sådan en algoritme, der gør, at der ikke er
der er jo ikke 10.000 muligheder for de sidste fire cifre på en given fødselsdato. Bare i det, at du er mand eller kvinde, det udelukker ligesom alle de lige eller ulige tal. Men der er måske 200 muligheder, der passer til dit CPR-nummer, så hvis man kan finde en portal, hvor du kan få et eller andet feedback i forhold til, om det er det rigtige eller forkerte CPR-nummer, så er det egentlig bare at sidde og prøve eller skrive et script, der gør det for dig. Og i det her tilfælde var det jo et script, der gjorde det for nogen, som jeg kender. Så det var ret nemt at finde ud af inde på tinglysning.dk, og jeg tror, de har lukket det hul nu. Men jeg tror stadig, det popper lidt op om, så rundt omkring på mobiltelefonsider og sådan noget. Der er også adgang til CPR, der kan give dig et feedback på, om det er det rigtige eller forkerte CPR-nummer. Så det var i virkeligheden ikke særlig svært at finde sådan et nummer. Okay. Men jeg gjorde det for at udsætte magthaverne for lidt af det, de går og udsætter os andre for. Og der var selvfølgelig et ramaskrig i forhold til at offentliggøre de her sløje 8 cifre. Det var jo et angreb på demokratiet simpelthen. Altså, det var forfærdeligt. Jeg tror, det var Margrethe Vestager, der sagde, at det var et direkte angreb på demokratiet. Det er og meget voldsom kommentar at give på det i hvert fald. Give på, at der er 8 cifre, man kan finde ud af på en offentlig hjemmeside, uden at hacke den. Hvad kan man bruge hendes CPR-nummer til, Helle Thorning? Var det så fordi, at så kunne folk gå ind og tage kviklån, eller de kunne gå ind og finde hendes dopsatest? Eller hvad var problemet? Hvorfor er det, man ikke må vide hinandens CPR-nummer? Fordi det er jo ikke ment som værende noget hemmeligt, det er vel bare ment som værende et... Det er et brugernavn, der identificerer en person, men det er desværre blevet sådan, at det både er brugernavnet og passwordet i et nærmest. Og det er meget, meget datateknisk og datasikkerhedsmæssigt ufatteligt dumt. Hmm. I den tillidskultur, man har i Danmark, der har man jo bare... Det er bare drevet derhen, hvor det at kende CPR-nummeret, det gør, at så må du jo nødvendigvis være dig. Så der er der i mange tilfælde, man godt kan optage lån og gøre alle mulige mærkelige ting, bare du har en persons CPR-nummer. Og det er en kultur, man skal væk fra, for det er simpelthen så idiotisk, at man kender fire cifre og en fødselsdato, og så kan man sælge folks huse, og man kan optage lån, og man kan få abonnementsaftaler med mobiltelefonselskaber og sådan noget. Men det var nu ikke det, der var sådan helt min pointe med det. Det var magtkritikken i det, der var min pointe. Okay. Og det blev jeg også anholdt for inde i Tivoli. Jeg var i God Aften Danmark, eller var det Godmorgen Danmark, det kan jeg ikke huske. Det var i hvert fald inde i deres studie i Tivoli, inde i TV2-studie, hvor jeg var inde og tale om det her læk, hvor jeg havde lægget de to CPR-numre. Og efter jeg forlod studiet og kom ud på gaden der uden for Tivoli, der stod politiet og ventede på mig så, og anholdt mig til afhøring til den, til den her sag. Den 18. april 2017 lukkede taxaservicen Uber for deres danske afdeling, grundet en ny taxalovgivning, der gjorde det ulovligt at servicere deres ellers store kundekreds på over 300.000. Senere på året, den 21. juli, lancerede Lars en taxa-app kaldt Avanti. En kørselsapp som Uber, der vil gøre det muligt at have et alternativ og billigere løsning til taxaselskabernes monopol. Men selv inden deres lanceringsdag havde brancheforeningen Taxifører i Danmark anmeldt dem til Trafikstyrelsen. Lars vil kommentere følgende om dette. Frihandel er noget, myndighederne slår ned på. Og det er jo forudsigeligt, at de, der tjener penge på, at staten giver de facto monopol, hyler og skriger, når der er nogen, der truer monopolet. Avanti eksisterede dog i cirka et års tid og drev taxaservice alligevel. Den 20. maj 2020 blev Lars idømt 9 måneders ubetinget fængsel for en række lovovertrædelser. De omfattede blandt andet chikane mod politifolk, opfordring til hærværk på politiets ANPG-anlæg, overtrædelse af våbenloven ved at være i besiddelse af flere totenslagere, og oven i dette at skulle betale erstatning på knap 183.000 kr. For ANPG-anlæggene. I år 2021 vil Lars sidde i fængsel i 26 dage for at have lavet et falsk coronapas med Mette Frederiksens CPR-nummer. Politiet anholdte ham på hans kærestes adresse i kampklædt uniform. Imens jeg lavede research til denne video, har Lars søgt aktindsigt i alt 14 betjentes personalemapper, som var til stede under anholdelsen. Hovedpunktet, grunden til, at jeg røg ind, det var, at jeg blev kontaktet af nogle glade, gode, dygtige mennesker, der havde lavet sådan en site, der hed fuckmettef.nu, hvor man kunne lave sådan en coronapas, falske coronapas med falske negative svar selvfølgelig. Det vil jeg godt ligesom prøve at udbrede til resten af verden, at de her mennesker havde lavet det.
Så det gjorde jeg ved at sætte Mette Frederiksens navn og CPR-nummer ind på sådan en i generatoren, og så lave et falsk coronapas med statsministerens data. Ja. Og det har nogen postet rundt omkring, og alt er angiveligt, og alt ting og sager, ikke? Fordi der er jo ikke angiveligt. Noget, der har været i retten endnu. Så der er flere, der har adgang til mine sociale medier, og det er ikke kun mig, der er indenover og sådan noget. Men i hvert fald så endte det med, at på selveste dronningens fødselsdag. Ja, som jo er hende, der styrer landet, og man kan jo se i baggrunden, der har vi jo selvfølgelig vores hovedkvarter, hvor vores bunker jo faktisk ligger nede under, ja. Normalt. Den 16. april, ja. Der om morgenen, der vågner jeg og min kæreste i en lejlighed i København ved, at det siger buller og brag ude ved hoveddøren ved lejligheden. Og når man vågner af sin allerdybeste remsøvn, ja. Fordi jeg er jo ikke ligefrem A-menneske, så jeg er i dyb søvn kl. 06.30 om morgenen, så er det ret sådan forholdsvis chokerende, og man ved ikke lige, hvilke ben man skal stå på. Men det begynder bare at brage og buller helt vildt, og min kæreste troede, at eller andet, at overboens toilet var faldet ned i vores lejlighed eller sådan noget. Det er sådan det niveau, vi er oppe på af lyd. Men altså, jeg vågner og kommer ud af sengen og ud og kigge i gangen, hvor døren den bare står sådan her, og lige pludselig så myldrer der bare kampklædt politi ind ad døren. Ja. Med ballistiske hjelme, altså nogle skudsikre hjelme, veste, sikkerhedsbriller, hjelmhuer, sådan at de er sådan semi-maskerede. Og jeg er ret sikker på, at ham, der er frontmand i det indtræningshold her, han har et våbenløs på sin pistol, så der okay. er trukne våben, når de kommer ind. Så de bankede ikke på, at de gjorde det. Det var bare meget hårdt, og det var ikke sådan, hallo, det er politiet. De bankede så hårdt på, at døren fløj af nærmest. Ja, de havde en... Efter at have uploadet en håndfuld videoer i perioden 2011-14, ville Lars for alvor begynde at lave videoer i år 2019. Først med en demonstration i brugen af peberspray, herefter guides til våben, rettigheder, lovgivning, samfundskritik, aktivisme og diverse af hans egne klammerier med den elskede danske stat og dens håndlangere. En af de mest populære emner på hans kanal har været videoer, hvor han reagerede på politiets egne lovovertrædelser. Hans kanal vil hurtigt vokse, og i 2020 vil blive det et af de bedste år i kanalens historie. I dag har han over 47.000 abonnenter og sammenlagt over 9 millioner visninger. Lars' fokus og aktivitet på hans YouTube-kanal er dog faldet markant. Hans sidste upload værende for mere end 7 måneder siden. I stedet er hans online aktivitet hovedsageligt på hans podcast Ytringspligt, sammen med verden og farverige dyrekortspilselskeren Alexander Valør. What? Sygt nok! Okay! Wow! Okay, en Umbreon! Nej, hvor sindssygt! Holy shit! Her kommenterer de og kommer med input på diverse nyheder, der er foregået imellem hver episode. På YouTube, jeg rigtig begyndte at lave, det var sådan en anmeldelse af pebersprays. Altså simpelthen, hvor jeg sådan produktanmelder nogle pebersprays, jeg har købt, og klipper det sammen i sådan et videoredigeringsprogram, jeg har fundet. Og ikke at jeg er blevet særlig meget bedre til at klippe video sammen, men det kræver åbenbart ikke så meget, før folk gider se en. Men jeg så tog det ligesom fart der, og så tænkte jeg, nå, hvis der er folk, der gider se det her, så vil de nok også se nogle andre ting. Og så begyndte jeg at lave nogle af de guides, jeg før har lavet på skrift, altså sådan i forhold til, hvad skal du gøre, hvis du bliver visiteret af politiet. Så tænkte jeg bare, så laver jeg bare sådan en til en version på det i videoformat. Og så hvis de virker på skrift, så virker det vel for fanden også på video. Og det gjorde det også. Der er masser, der har set det. Jeg tror, det har knap 200.000 views, og det under danske forhold er det sådan okay. Det er sindssygt godt. Ja, ja. Under danske forhold er det jo... Lars er en stor fortaler for kryptovalutaen Bitcoin og kryptovaluta generelt. I en video fra 2013 kan han ses på Heidis Bierbar købe Bitcoin med kontanter i en såkaldt Bitcoin-automat. Bitcoin-maskine, og så siger vi, scan din Bitcoin-adresse. Det gør vi nemt herindefra. Så skal vi indsætte en pengeseddel, en værdiløs statsvaluta, 100 kroner. Vi sender bitcoins, og nu skulle jeg gerne lige om lidt kunne se, at der kommer nogle coins ind på min konto. Det kunne man se der. Jeg fik for 0,0175 bitcoins. Lad os gå op og prøve at købe noget drik for.
På hans nu lukkede hjemmeside frihedsaktivisten.dk, som hovedsageligt var en blog over hans aktivisme, findes et opslag om de penge, han skyldte til skat for hans tidligere hashsalg. Her refereres til en bitcoin-adresse, hvor pengene står. Slår man denne adresse op på blockchain, vil man kunne se, at mere end 463 bitcoins har været i hænderne på Lars, svarende til i alt lidt over 10 millioner dollars på nuværende tidspunkt med en bitcoinpris på ca. 20.000 dollars stykket. Dette vil svare til ca. 73 millioner danske kroner. Da bitcoin lå på omkring 60.000 dollars stykket, vil dette have svaret til lidt over 200 millioner danske kroner. Kigger man på diverse transaktioner på adressen, vil de lede til flere adresser med lignende beløb. Igennem interessen for bitcoin vil han blive venner med den danske bitcoin-milliardær Niklas Nikolajsen, også kendt som Piraten. Dette ville åbne muligheden for at rejse med privatfly og køre rundt i milliardærens kampvogne. Dette ville Niklas fortælle om i et radioprogram, hvor Lars havde givet stafetten vanvidsmenneske videre til Niklas. Til stifter af Stram Kurs, Rasmus Paludan. Rasmus Paludan gav den videre til antidemokrat, skattenægter og tidligere politibetjent Lars Krag Andersen, der altså nu har nomineret den danske bitcoin-milliardær Niklas Nikolajsen. Og god eftermiddag til dig, Niklas. Jo, goddag, goddag. Du er med på en forbindelse fra Schweiz, hvor du altså bor. Det gør jeg. Stafetten er blevet givet videre til dig. Tillykke med titlen som vanvidsmenneske. Jo, tak, tak, eller jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Du lyder lidt tøvende. Hvad tænker du om at have vundet vanvidsstafetten? Nu har jeg selvfølgelig ikke fulgt med i de tidligere programmer, men et vanvidsmenneske, det ved jeg ikke. Jeg synes jo selv, jeg er ret fornuftig. Måske et eventyrsmenneske er en bedre beskrivelse. Hvorfor tror du, at Lars Krag Andersen har givet dig vanvidsmenneskestafetten? Ja, det er jo ikke til at sige. Jeg ved ikke, om det var det, at jeg for 10 år siden rejste til Schweiz og byggede en stor bank, eller om det er fordi, at han godt kan lide at køre rundt i mine kampvogne, eller måske er det fordi, at jeg flere gange har smuglet ham rundt i verden på små privatjets, når han har haft udrejseforbud. Det må du godt lige uddybe. Det lyder da spændende. Har du smuglet ham rundt på private jets? Nej, smuglet og smuglet. Men Lars er jo en berejst mand, og så har jeg hjulpet ham lidt med transporten, for jeg kender mange folk, der har fly. Så han kan simpelthen lige ringe til dig, og så er der hjælp? Ja, det kan da. Jeg har faktisk også formelt spurgt det danske forsvar, om de ikke skal sælge mig en af de der danske F-16, der er til salg. Så kan det hele nemlig foregå lidt hurtigere. Der lyder som ret mange gode grunde til, at du kunne få den her vanvidsmenneske stafet. Skal vi lige prøve at høre, hvad Lars sagde, da han nominerede dig? Jeg vil gerne give den til udlandsdanskeren Niklas Nikolajsen, der jo ejer kampvogne, køber Bentley'er for kontanter, og så vil han jo også afskaffe politikernes monopol på penge. Så jeg synes, at det er at være vanvittig på den fede måde. Jeg synes, han har den rigtige kombination af sådan ekscentrisk adfærd, og så også nogle politiske holdninger, der falder temmelig meget uden for mainstreamen. Altså, han har jo i overvis ikke gået i andet end en hvid skjorte med sølvmanchetter, med sort vest, og i øvrigt lignet en pirat, så godt han overhovedet kunne. Og så er han ikke ked af at sige nogle meget kontroversielle ting. Niklas, hvad siger du til Lars Krag Andersens argument for at nominere dig? Jamen altså, det lyder som en meget rammende beskrivelse af mig. Det må jeg nok anerkende. Men om det gør mig vanvittigt, det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald ikke bange for at være min egen, lad mig sige det på den måde. Jeg har lavet denne video for at skabe et overblik over Lars som person og dokumentere hele hans rejse i én video. Hvad ens fortolkning er om Lars som menneske er op til individet. Med en straffeattest længere end en novelle og aktivisme de fleste kun vil kunne turde fantasere om, er han uden tvivl en af de mest unikke mennesker, man kan finde i Danmark. I nutiden ser det ud til, at Lars nyder livet med at rejse rundt i verden og leve så godt som muligt på hans egne præmisser. Han er mest aktiv på Instagram, Twitter og YouTube-kanalen Ytringspligt. Tak fordi, at du så med. Specielt, og det lyder måske lidt morbid, så i politiet, så savner jeg faktisk de døde sager, der var. Altså når folk dør under lidt mistænkelige omstændigheder, så skal der nogle betjente ud og se, at der ikke sidder en kniv i ryggen, og lige se, at der ikke har været slagsmål, eller ikke er sket noget kriminelt og sådan noget. Også tale med familien, hvis det er steder, hvor altså folk er døde i løbet af natten, og det har været lidt mistænkeligt. Mm. Så det er sådan det der lidt bedemandsagtige, komme med en strikket vest og en notesbog, og så tale med folk og fortælle dem i en svær situation, at nu er det sådan her, det kommer til at foregå, og sådan vejlede lidt folk og sådan noget. Det kunne jeg faktisk godt lide. Det var meget interessant. Det var lidt
anderledes politiarbejde, kan man sige. Altså, det er jo ikke det, man tænker på. Nej, det er ikke så action-packed. Det er meget sjovt. Det er meget mere sådan menneskeligt. Og jeg tænkte faktisk også på et tidspunkt på, altså det blev kun ved tanken, men på at blive bedemand. Altså, det var sådan, den slags arbejde, synes jeg egentlig var relativt fedt, om man så må sige. Hvad er det, der tiltaler dig ved det? Ved at hjælpe folk i en svær situation igennem ting, som de ikke har oplevet før, og sådan ligesom være en beroligende kraft, eller i hvert fald gøre et eller andet godt i folks svære situationer. Mm. Det synes jeg var okay. Det kunne jeg åbenbart godt rumme, også selvom der var nogle sådan lidt tragiske ting.